tro på Karoline. Ja. Det var fordi, jeg skældte hende lidt ud, fordi hun gav dig en... Ja. Det er nemlig rigtigt. Du skal Max spejle sig, hvis hun sparker mig i min næse. Godt, Max. Ja, ikke også? Ja. Det må hun ikke gøre. Nej, det er rigtigt. En morale ikke gøre nogensinde. Nej, det er rigtigt, Magnus. Det var rigtig godt, du sagde det, Magnus. Det var rigtig godt, du sagde det. Godt. Nu er du min gode ven, hvis du siger det der, Magnus. Det var rigtig min gode ven. Ja, men flot. Du siger til Karoline, du må ikke sparke dig i hovedet nogensinde. Det siger til Karoline. Ja, når hun kommer ind. Men hun er ikke en dreng ved. Så kan bare se, hun er en pige også. Ja, når hende kommer hjem, så kan jeg bare sige... Nej, du skal stå med og spise med dig. Så skal jeg bare sige, du har ikke sparket mig nogensinde. Det er det, du siger til Karoline. Ja, det lover jeg dig. Ja. Og hun går da ret igen. Må jeg ikke have mere kakao? Jo, må du godt. Kan du selv høres op? Markus. Jeg selv havde det op. Ja, det kan det godt. Jeg har også set det før. Men jeg kunne ikke se det før, der var en baby herinde for. Der så jeg her. Der spiste du der, når jeg spiser her. Som min mor og min far og Karoline. Så var du en baby der, vi kom hjem til. Og der kom du hjem til, der var en baby, og der var så du der.